God aften og velkommen til Torrens håndbog. I dag befinder jeg mig ude på den prægtige havn, Aarhus Havn faktisk. Jeg har Niklas Toft Andersen med, som har fået en spektakulær idé om, at hvis vandet er forurenet nok, så kan det lade sig gøre at cykle på det. Så her er Cykel Mathias. Lad os gå ned og tjekke arealet ud, hvad der er Niklas Toft Andersen har planer om. Det er sådan en parkeringsplads, hvis I ikke var klar over det. Diskotek i vandet. Lad os lige kigge lidt på havnen, det er vist det. Og så tror jeg, at Niklas han forbereder sig derovre. Og hvorfor skal jeg snakke som bøsse, når jeg gør det her? Vandet er så grønt, kan jeg fortælle jer. Og spændende, og der er store dæk. Jeg tror, vi er klar. Skal vi sende Niklas afsted? Go Charlotte! Sikke en far. Niklas har mistet gejsten. Han prøver lige en gang til. Bare lad mig tænke, hvad du laver. Bare kør. Kommer Niklas. Kommer Niklas. Det virker ikke! Hvad var det, jeg sagde, Simon? Det virker ikke. Hvorfor lige cyklet i havnen? Hvor sjovt det var. Han står bare og kigger. Niklas er inde i et dæk. Hvor cyklen. Hej Niklas, hvordan har du det? Det lykkedes ikke helt tid, så. Nej, ikke sjovt. Det virker ikke.